Det er i dag, jeg for alvor bliver professionel. Jeg skal endelig få lov til at underskrive min første professionelle kontrakt. Sådan som aftalen er lavet lige nu, hvor meget kommer jeg så sikkert til at tjene? Det er ikke lang tid siden, at vi startede på 1.500 om måneden. Nej, det er det. Jeg har Brian, vores revisor, og Morten med i dag, som skal kigge lidt på den kontrakt, vi har talt om. Og så er tanken, at de skal overgive dig ud for det. Ja. Så er du klar til at skrive under på aftalen, Martin? Ja, jeg glæder mig til at se, hvad der er inde i den og sådan noget. Værsgo. Tak. Den tager jo udgangspunkt i, at du skal til at være fuldtid efter sommerferien. Ja. Stanley positions two, trying to get ahead of this, and he will. Jeg har altid drømt om at spille professionelt. Det her med at komme ind under et professionelt hold og ligesom tjene penge på det, jeg er blevet meget stolt over det, fordi jeg har altid følt, at jeg har lagt rigtig meget arbejde i det. Jeg synes, det er virkelig fedt. Sådan som aftalen er lavet lige nu, hvor meget kommer jeg så sikkert til at tjene? Indtil videre i den her måned, der har du tjent 32.700 kroner. Hvis vi fortsætter den gode udvikling, vi er inde i, og den gode stime, så er det i hvert fald ikke utænkeligt, at du kan tjene på den gode side af en halv million kroner i løbet af de næste 12 måneder. Fraxes, this is looking so damn good on the pistol round. At tjene så mange penge på Counter-Strike på et helt år, altså næsten en halv million kroner, det er virkelig uskriveligt. Det lyder super vildt, altså jeg ved ikke lige, hvad jeg skal bruge så mange penge på. Det er jeg bare glad for. Det er ikke lang tid siden, at vi startede på 1.500 om måneden. Nej, det er det. Du er bare i et game, hvor det kan slutte lige så hurtigt, som det startede. Døren kan lukke i morgen. Down, now down. Du ser nok en masse sportsstjerner, der render ud og bruger mange penge på dyre biler og store lejligheder og rejser. Og der er det klart, der skal man passe på, fordi at du kan stå uden job. Så det er vigtigt, at man ikke får skruet sin livsstil op, så man fyrer alle pengene af lige så hurtigt, som man kan tjene dem. Hvad hvis det nu fortsætter med at gå så godt for mig og holdet? Jamen lad os da endelig håbe, det bliver ved med at gå så godt. Det ville da være dejligt. Men hvad nu, hvis du gik hen og blev skadet, eller du mistede dit arbejde, fordi du ikke kunne performe? Så vil jeg sige, som det første, så vil jeg starte med at få oprettet en sportspension. Så har du trods alt nogle penge til at læse for, til at leve for, indtil du finder dig et mere almindeligt job, hvis ikke du bliver i branchen. Det lyder meget, meget smart. Det lyder meget fornuftigt. At kunne snakke med en professionel revisor har virkelig hjulpet og givet mig en indsigt i, hvordan jeg skal bruge mine penge i fremtiden. Så det har helt klart været stor hjælp i dag. Så Martin, det store øjeblik. Er du klar til at skrive under? Jamen, det er der. Det føles surrealistisk at underskrive kontrakten, da det er det, der har været min drøm hele tiden. At kunne leve af Counter-Strike. Ja, det føles fantastisk at endelig kunne skrive under. Yes. Det er drømmescenariet. Og det, jeg ved ikke, det er ikke sådan, som om det er rigtig gået op for mig, men for jeg synes, det er lidt surrealistisk, at jeg får penge for at sidde og spille computer. Det giver drive til at komme hjem igen og bare træne endnu hårdere og køre endnu mere på. Det er pisse fedt. Down, just cracks his way into the bomb site. Like a whip, the falls on this man. Fragsters have done it, they've toppled the beasts. And they deserve this moment of celebration. Fragsters